siger ikke, hvad så Roskilde? Nej. Gør vi ikke det? Hvad så Roskilde? Det var sjovt, tror jeg, jeg vil sige. Jeg skulle lige have vinde. Det er lækkert, det er bare lækkert det der med et ord. Kort. Der er nogle gange, hvis jeg skulle beklare folk sådan, det der plejer at sige sådan, om det er bare slowly uden S. Så virker det nogle gange som om, at det er en idé. Men det er ikke en idé. Men det er ikke en idé. Nej. Altså, jeg tror, du skrev det på døren. Ja. Så stod du bare lowly en dag. Så blev det. Projekter. Og sådan, jamen, vi har ikke rigtig, I skal lige vide, at vi har også det andet her. Lige præcis, det er sådan, klart og tydeligt anden prioritetsprojekt. Ja, det er anden prioritet. Og så, vi skal lige indspille det, fordi det er bare lidt for ærgerligt, hvis det bare er slut efter den der uge der. Og så kom det bare sådan, så fik vi lige sjov, så hvis det sned det sig ind på en. Skal vi bare ud? Jo. Hvordan er viben lige nu, Steffen? Den er virkelig god. Viben er virkelig god. Viben er helt oppe at ringe. Den er måske... Jeg kan slet ikke komme i tanke om noget, hvor jeg har været med op og køre nogensinde. Nej. Okay, vi er virkelig tæt på festivalen. Ja, ja. Og ja, det griner han, men ja, så kan jeg godt se køttet. Spille, ja. Fordi at vi har alle sammen gjort så meget på hver sin måde for at komme her til at for og modnes som band sådan ret hurtigt. Så, ja. Det føles godt. Det føles godt. Men vi har forskellige roller i bandet, og det er noget vildt forskelligt at sidde bag trommer og stå i front. Sådan. Ja. This is what it sounds like when Danish people dream. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til, a big applause to
Lowly! Tusind tak. Det er virkelig dejligt. Skal jeg have. Hey, hey! Woo-hoo! Det var fandme sygt. Ja. Bare. Føles det, som om man aldrig rigtig har fået det. Der var fucking mange mennesker, de sang med på numrene, og sådan, når man har et, vi har ikke engang udvidet det her nummer. Hvorfor synger du med? det var sygt. Det er svært at lige spille her til mig. Tre. Jeg ved ikke, om jeg vil turde spille på den scene. Fanden er scary. Så nu bliver spurgt. Hey. Supposed to go.
sjovt, ikke? Selvom folk her burde være blæste og stive og alt sådan noget, ikke? Så de er meget mere, på en eller anden måde, meget mere opmærksomme. Musikken er meget mere med i musikken, ja, når vi spiller det. Jeg tror også, det er første gang, jeg prøvede, at alle de der små detaljer, vi ligesom bruger rigtig meget energi på, at de faktisk er blevet fanget. Vendepunkt for mig i går. Altså, vi har aldrig spillet så sjovt i koncerten. Når man virkelig føler, at de også giver noget til en, at det ikke er sådan en envejs ting, så giver det bare mening. Ja. Mere af det. Mere af det. Det er ambition. Det er det har vi besluttet. Det er også drømme. Something I